Jamen, du skal have en 10. klasse eksamen, og så skal du søge ind på HF'en og derefter til optagelsesprøve over på animationsværkstedet. Optagelsesprøven den foregår sådan ved, at man skal til en tegneprøve, så varer en lille times tid, og så skal man til en samtale bagefter, hvor man snakker tegneprøven lidt igennem, og man viser lidt, hvad man ellers bare render rundt og laver, når man sidder og tegner. Det kan man i Viborg, og det er jo et samarbejde med Viborg Gymnasie og HF og The Animation Workshop her. Jamen, det foregår sådan, at man jo så at sige tager en uddannelse, men er 2 forskellige steder. I perioder så er man oppe på animationsværkstedet, og i andre perioder så er man oppe på Viborg Gymnasie og HF. Oppe på HF'en, der tager du en ganske almindelig HF, og ved os på animationsværkstedet, jamen der arbejder du så omkring visuel kommunikation og tegning, animation, film, hvordan man kan arbejde rent visuelt og kommunikere visuelt. Så for eksempel lige nu her, der har Matt jo været på et farvelærerforløb i en uges tid, hvor de har arbejdet med, hvordan bruger man farver, hvad fortæller farver, og hvordan kan man arbejde med farverne og sætte dem sammen. På animationsværkstedet, når de er på os, der er det fra klokken 8 til klokken 3 hver dag. Med undtagelse af fredagen, der kan vi godt stoppe lidt tidligere, men der oftest der fremlægger man det, man har lavet i forløbet. Det er faktisk en af de ting, vi arbejder meget med, det er, at når de arbejder så projektorienteret og produktorienteret, så skal eleverne også fremlægge det, de går og laver, og det bruger man så oftest den sidste dag til om fredagen. Når man så fremlægger for hinanden og fremlægger for underviseren, og så får feedback på det, man nu har lavet. Jamen, jeg synes ikke, der er flere ting, der sådan er formålet med den her uddannelse. Først og fremmest så er det at give de unge, som arbejder rigtig visuelt, en mulighed for at tage en ungdomsuddannelse, hvor de egentlig kan arbejde med at udvikle og videreudvikle deres evner inden for tegning eller animation eller film. Så er det også en måde, hvorpå vi, og det gør vi hele tiden, arbejder med at videreudvikle, hvordan man egentlig kan undervise, lave undervisning i dag, hvor vi så meget bruger computer og bruger film og bruger det visuelle medie. Så hvordan kan man plotte det ind i en uddannelse? Så det er egentlig sådan lidt formålet med den her uddannelse. Det her det er Visuel HF's hjemmeside, og der kan man gå ind og følge lidt med under nyheder. Der er her under de studerende, der har hver studerende en lille profil, hvor man kan gå ind og følge de studerende og se deres blogs, hvad det er, de laver på Visuel HF. Så er der også omkring ansøgning, hvad man skal gøre, når man skal ansøge. Så kan du gå herind og søge, og hvis man har spørgsmål, så kan man gå herind og søge din nummer kontakt. Jamen, vi har været igennem klassisk color theory, og det vil sige, at vi har arbejdet med både at blande akryl og male på den helt gammeldags måde, og så har vi arbejdet med digital farvelægning i Photoshop, og vi har arbejdet med, hvordan man kan bruge farver til at fortælle en historie, og hvordan man kan bruge farver til at kommunikere nogle følelser og nogle budskaber. Hey, where did we go? Vi har selvfølgelig lavet mange forskellige små opgaver inden for de her overordnede emner. Det overordnede, som vi prøver at lægge vægt på med Visuel HF, det er at uddanne eleverne til at kunne formidle noget og fortælle noget, så de ikke bare er nogle kunstnere, der smører en eller anden farve ud på et lærred, fordi at man lige føler for, at det skal være rødt, men at man kan gå ind og argumentere for, at der er nogle bagvedliggende årsager til, hvorfor man vælger de farver, man gør, og at det er fordi, man har et budskab og noget, man vil kommunikere. Så jeg prøver at lægge stor vægt på, at vi er afsendere, som prøver at kommunikere noget til et publikum eller til en beskuer, og at vi er meget bevidste om, hvordan vores produkter kommer til at se ud, og hvad det er for noget, vi sender ud. Jamen, jeg er vildt imponeret over dem. Jeg er virkelig stolt af dem. Så det er gået rigtig godt. Der er
der har kæmpet mere end andre. Altså der har fra starten rigtig stor forskel i niveauet. Og nogle de har været vant til at bruge Photoshop før, kan man se, og andre de er startet fuldstændig fra scratch. Ja. Altså især med dem, som er startet helt fra bunden af, der kan man virkelig se en fremgang. Altså, som jeg sagde til Christoffer der før, eller Christian, at man kunne se, at han kæmpede med Photoshop, og han vandt. Altså, de har sgu været i stand til at lægge sig i scenen og virkelig lære det. Så det er super fedt. Hvorfor har du netop valgt denne ungdomsuddannelse? Jamen, ser du. Det var noget i stil med, at her i tidernes morgen, så fandt jeg ud af, at jeg kunne alt muligt, men jeg var ikke god til alt. Men i sidste ende fandt jeg ud af, at jeg var pissegod til at tegne. Eller det troede jeg, indtil jeg kom til den her uddannelse. For satan. Viser, at der er 10.000 andre mennesker, som er 30 gange bedre, end jeg er. Men det er lige møg. Man lærer fucking meget her. Jeg tror, jeg har valgt den her uddannelse på grund af, at jeg elsker virkelig at tegne. Og det bare giver mig sådan en rar fornemmelse indeni. Ved du, hvad du vil bruge din ungdomsuddannelse til i fremtiden? Jeg er ikke sådan helt præcis sikker for øjeblikket, men bare det har noget med at tegne stort set. Så animere, design, reklametegner, tegneserier, noget med at tegne. Cool nok. Eller det filmer nu. Okay. Hvor lang tid tager din ungdomsuddannelse, og hvordan er den bygget op? Den tager 3 år i alt. Det tager 1 år her på animationsskolen, og så tager den 2 år nede på HF. Og den er bygget op, så at man skifter imellem de 2 ting. Så vi havde en introperiode, hvor vi var 3 dage på HF, og så 2 dage her på TAG, som er animationsskolen. Og nu er vi så kommet over introperioden, så nu har vi lige for tiden har vi 5 uger her på animationsskolen, og så har vi nogle uger på HF, og så har vi nogle uger her, og nogle uger på HF, så det skifter som hele tiden løbende imellem det. Så vi får lange perioder. Hvad er du særlig glad for ved din ungdomsuddannelse? Jeg er særlig glad for, at vi har så mange ressourcer til vores rådighed. Der er alle mulige nye computere, som for eksempel den her, med disse fine instrumenter, som jeg ikke har lært at bruge endnu, men det snakker vi om senere. Og jeg synes bare, jeg er rigtig glad for, at jeg har den her mulighed for at afprøve en så ny en uddannelse, som den er. Og så synes jeg, det er rigtig godt, at den er bestemt for de folk, som ligesom er lidt mere til det kunstneriske. Ja. Okay, du anbefaler andre unge at begynde på din ungdomsuddannelse? Ja, rigtig meget. Hvorfor? Fordi at det er et rigtig godt sted, og man lærer rigtig meget, og hvis man gerne vil noget med tegning, så er det også et rigtig godt sted. Så får man både en gymnasial uddannelse samtidig med, at man også tegner. Hvad har du så lyst til at bruge din ungdomsuddannelse til i fremtiden? Ja, jeg vil være mester tegner i streger. Jeg sværger. Hvis du starter på den her skole næste år, så skal jeg personligt gøre dit liv til et privat helvede.